Det er blevet efterår. Vi er i slutningen af september. Og det betyder, at, at det er blevet snart blevet tid til at høste græskar, blandt andet. Og modul 8 i Haver til Maver på Krogerup står for døren. Og lige om lidt, så kommer eleverne og skal lave kartoffelsuppe og græskarsuppe på deres sidste modul i deres, deres forløb i Haver til Maver. De dyrker dog ikke græskar i skolehaverne, fordi græskar er en plante, der breder sig enormt meget ud over alle bed. Så græskar, det dyrker underviserne i Haver til Maver. Og vi har været lidt sent ude i år med vores græskar. Normalt så skal man plante dem ud gerne i starten af juni. Men vi har været lidt sent på den, så vores Hokkaido græskar, de er altså kun halvt modne. Vi håber på et langt og varmt efterår, hvilket det tyder på for, så de kan nå at modne inden efterårsferien og inden de sidste elever skal lave deres suppe.